Meine Damen und Herren, Babu. Jeg vidste, at du så godt ud med en afro. Det var rent faktisk dig, der var der på skærmen. Ja, det var frisk. Sådan. Blachmann, hvad vil du gerne sige? Okay, okay, okay. Man skal være hurtig der. Ved du hvad? Jeg var jo, sagde man sammen, vi ses i finalen til min første audition der. Men man skal passe på med at sige sådan nogle ting der. Lyder skide godt op på trappen. Du er helt rigtig register for dig der. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, når du kommer ned den der lidt flade accent, flade klang. Der går MGP i den, der går MGP i den for mig nu. Nej, nu skal vi lige stramme op her. Nu skal vi lige stramme op. Der går simpelthen MGP, er det ikke det, det hedder? Det er useriøst. Det virker som en for sjov lille ting. Det virker ikke som en musikalsk oplevelse. For at komme til finalen skal man levere musikalske oplevelser. Og det var det her, ikke for mig. Sorry to say. Med al respekt. Med al respekt. Ja, det er mig selv, der starter med at sige, du har bare en fantastisk ting. Når du skriger igennem, får du en drenget ting, som er totalt fantastisk. Og når du er oppe i dit register. Jeg ved ikke, hvordan I skal arbejde med dit memregister der. Det er hos dig. Pernille, hvad siger du? Babu, hvor gammel er du? 16. Han er 16 år gammel. Ja, det var jeg sgu da også en gang. Det er det, jeg siger. Derfor ligger MGP lige om hjørnet. Der skal man virkelig lige præcis. Ja, og derfor skal du tage en skridt videre. Du skal tage en skridt videre ind i kunstens verden. Prøv nu at høre. Nej, søde mennesker. Vi skal høre, det her det handler også om, at man får valgt nogle sange, der passer til menneskernes alder. Han er 16 for helvede. Jeg fatter ikke. Han kommer ind og er et glad ungt menneske. Det er svært at have det der. Babu, altså, du er jo bare et naturtalent. Det er du. Der er ikke nogen tvivl. Dine toner, din intro i starten, det er fabelagtigt. Fabelagtigt. Introen. Og prøv at høre. Det drejer sig altså ikke kun om at levere stor kunst og ind i mørkets univers. Jamen, det drejer sig om, at det ikke skal blive kedeligt, man skal blive rørt for Gud. Altså, det er... Hvad fanden er der galt i, at det er sjov og underholdende musik? Sjov? Jeg griner på intet tidspunkt. Ej, men prøv at høre.
Vi bliver underholdt. Han synger røv ned af bukserne. Jeg keder mig helvede så meget om det. Du kommer rigtig langt. Jeg sender ikke nogen hjem nu. Det kan jeg desværre ikke. Men altså, du kommer rigtig langt. Det er der ingen tvivl om, for fanden. Selvfølgelig gør han det. Ja, og med de ord, og det skal du også. Det skal Babu, du også. Du sætter gang i et eller andet. Men vi skal stramme op. Vi skal bare stramme op. Jeg er stolt af dig, vi skal bare stramme op. Vi skal bare stramme op. Hvis du synes, at Babu gjorde det fabelagtigt med Godfathers ord, så skynd dig og kom til tasterne, send en sms til 1212, og du skal skrive B-A-B. Mine damer og herrer, det her var Babu.